I say he's so sweet, I wanna let the rap her. So I let her lick it. I say I'm like a lollipop. She said I'm like a lollipop. I say I'm like a lollipop. She said I'm like a lollipop. Episode 1. Menstruation. Det er en dejlig dag til at onanere, det kan jeg kraftigt vil love. Jeg håber, Louise kommer og slikker en stor fise. Du ved. Nye shorts for Blue Kings og alt det. Jeg glæder mig til, hun slikker min mave ren. Det er bare så glad i dag. Louise, godt du kom. Giver du ikke lige urinere lidt for mig? Hej Ali, din lækre steg. Ved du hvad, nu synes jeg, du skal kraftedeme tale dansk. For Blue Kings bukser. La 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 la. Kom, lad os gå hen og knippe lidt. Ali, sikkert sej hytte. Er det din kælling som mor? Hej mor, mig og Louise skal knippe, så jeg synes, du skal flytte dig lidt. Goddag, søn. Og han siger ikke, Louise. Jeg mangler noget fisse. Det kan jeg kraftedeme love. Mor, dit klamme svin. Undskyld, min dreng. Undskyld, det er bare teen, der gør mig så høj. Goddag, frøken Hans. Goddag. Ja. Nå, vi skal have noget privatliv. Jeg glæder mig bare så meget. Hvad er det? Den er allerede stiv og nyber. Fuck, den er stiv, mand. Nu synes jeg, vi skal tage en slapper. Louise! Hjælp! Louise, du skal give mig den største omgang, jeg nogensinde har fået. Menstruation! Min menstruationsbombe, nej! Hvorfor kunne jeg ikke holde det? Undskyld af. Menstruation ud over det hele. Jeg har menstrueret over mit ansigt. Nej, det må ikke ske igen. Hvad sker der derinde? Menstruation igen. Og så lidt. Hvad sker der? Jeg vil lige pille lidt næse. Jeg kommer til at prikke mig selv i øjet. Jeg falder ned. Jeg er blind af menstruation. Er det en ske? Jeg får en ske i øjet. Jeg er blind. Er det en tekan? Hvad sker der derinde? Altså, hvad sker der? Jeg har problemer nu. Jeg piller næse igen. Mit øje. Pik i munden. Nej, jeg sætter ild til hunden.